Hvad så det allesammen? Det er Kometas her, og jeg er tilbage med noget mere Minecraft og noget mere Skywars inden fra Hypixel-serveren. Og det skal nok blive godt, det her. Der er ikke det mest ideelle udstyr, vi har fået udleveret her, men det er jo så, hvad det er. Det må vi jo tage, som det er. Okay, vi har fået to hjelme, eller starter vi med en hjelm? Det gør vi nok. Jeg har taget et andet kit i dag nemlig, og jeg har ikke rigtig et stort kendskab til det. Men noget kunne godt tyde på, at man starter med en hjelm. Jeg føler mig lidt snydt for et chestplate, faktisk. Nå, lad os smide den her på. Det er Protection 1, eller Sharpness 1 hedder det, eller Protection 3. Så vælger jeg altså at tage Protection-delen. Jeg ved ikke rigtigt, det er nok bedre, hvis der man får et Sharpness 1 svær fra starten af. Vi klarede lige den der på et hængende hår, kan man sige. Der var det der chestplate, vi efterlyst. Kan vi lige nå at få et eller andet godt herinde. Det er ikke dårligt, det her. Vi spiser lige det her. Og så går vi over og flækker ham her. Der var ikke nogen. Så er det lidt svært at flække en person. Lad os prøve at gå herover og hernede. Der er nogle kister. Det er nok godt, vi tager de fleste ting, der er. Enderpearls. Der skulle vi så gemme den der enchanting, så vi kunne have brugt den. På det, det havde nok været bedre faktisk. Men må ikke, det går alligevel. Det er et ganske OP svær alligevel. Har jeg taget alle kister? Nej, det havde jeg ikke. Vi ikke fået nogle buffel? Nej, det har vi ikke. Okay, er jeg den eneste, der sådan har besluttet sig for... der var en her. Jeg tror, jeg var den eneste, der havde besluttet mig for at gå ind i midt her. I hvert fald her i starten. Sådan der. Okay, det nåede han, men for sent. Lad os bare stoppe det der. Bare smide nogle af de her ting, vi ikke skal bruge. Ikke det mest action-packed game, det her. Langt fra. Jeg kunne godt bruge en bue, faktisk. Det ville være rart. Nogle af de her ting skal vi ikke rigtig bruge. Altså, det der, det er en sådan rimelig dum strategi, når det er. Man kan se, at... der ikke rigtig sker noget. Men vi vandt det her spil. Så lad os tage et spil mere. Så er vi klar til næste spil. Og det her map, det er jeg glad for. Jeg plejer i hvert fald at klare det sådan udmærket. Måske ikke den bedste, vel? Men udmærket. Så det skal nok blive godt. Det er interessant at se, hvordan det kommer til at gå. Hvor er den sidste kiste? Så skal vi vel hernede gætte af på. Sharpness et svært. Perfektovic. Så skal vi bare lige gøre sådan der. Og så lige få smidt den her. Der. Så er vi godt klædt på. Og klar til at løbe ind mod midt. Og flække alle sammen. Ja, det er det vi skal. Vi skal flække dem alle sammen. Vi skal også lige passe på, at vi ikke bliver skudt ned fra siden. Det tror jeg ikke, at det bliver et problem. Det kunne godt gå hen og blive et problem. Men vi klarede frisag. Der var vi heldige. Sådan der. Lad os lige holde øje med ham her, om han prøver på et eller andet, eller ham herover. Hvad de prøver på. Måske vi bare skulle prøve at satse på at komme ind i midten. Det ville nok være bedre. Jeg hader det her med, at man skal bygge ind. Jeg er ikke kæmpe fan af at skulle bygge sådan nogle her gange. Men det er nok det, Skywars lidt går ud på. Så det må man jo bare acceptere. Sådan der. Og bliver vi de første? Det gør vi med sanden. Kan vi blive de første andre steder også? Ikke optimalt. Men udmærket. Kan vi ramme ham her ud over? Det kan vi ikke. Lad os prøve at løbe over til den her. Har vi taget den? Det har vi ikke. Sådan der. Klarede vi ikke særlig godt. Lad os hoppe. Jeg ved sgu ikke, om vi skal hoppe hernede. Vi tager i hvert fald stigen. Noget af vejen. Er der flere kister egentlig? Jeg kender ikke det her. Wow. Det var jo meget effektivt. Ja, fuck det. Det kan vi ikke bruge til noget. Lad os hoppe ud.
Og satse på at tage nogen, der prøver at komme herover måske. Der er 5 tilbage, og vi kan godt tage ham her. Sådan der. Hvad havde han på sit svær? Vi må lige... Sådan der. Så er der 3 tilbage. Kan vi tage ham med? Fik vi ham? Det gjorde vi. Så er der 1 tilbage. Så må vi heller lige få spist lidt. Det er ham der deroppe, der fortsat er tilbage. Altså, jeg har ikke, jo, jeg har pickaxe, så jeg kan vel i princippet godt, men jeg tror ikke, det vil give mening at prøve lige nu og her. Nu kan jeg prøve at grave ned og sætte ild til hele tårnet eller sådan noget. Men der bliver refillet om 10 sekunder. Og når der så er gjort det, så tror jeg, at vi skal prøve at lige se, om vi kan få nogle enderpearls eller et eller andet godt. Måske en bedre bue vil være at foretrække. Slime, knockback, vi kan godt til den der med, vi kan godt til det der. Vi kan også lige smide noget af alt det her herind. Den der skal vi ikke bruge. Har vi et Protection 4 hjelm? Det har vi. Og de her tools skal vi heller ikke bruge, så lad os lige løbe rundt her og lige se. Ja, jeg ved ikke rigtigt, om vi får noget, vi sådan ikke kan undvære, men de her er sikkert fine. Jeg tror bare, han render rundt deroppe lige nu og her og venter. Bum bum bum. Har vi noget her, vi skal bruge? Vi kan godt tage de her enderpearls. Kravlede han lige ned? Det gjorde han. Så det er fint nok. Det er den kiste, jeg lige smed alting ind i. Vi har ham her. Det burde vi gerne have. Jeg glemte at tage min knockback slime i hånden. Den skulle jeg have haft brugt, men vi vandt det her spil. Så jeg tror, vi tager et spil mere og ser, hvordan det kommer til at gå. Jamen, så er vi i gang med et nyt map, og det her, det skal da nok blive interessant. Det er et map, jeg ikke har spillet super meget, men jeg tror alligevel, det nok skal blive godt. Hvorfor skulle det ikke, det kan man se. Sådan der, og bupti-bupti. En hjelm. Den hjælper ikke så meget, fordi vi allerede starter med en hjelm. Men ellers så er det et ganske udmærket start. Jeg har fået et Sharpness 2 svær, som er klart at foretrække over et Sharpness 1 svær. Så det har vi jo godt styr på nu. Er det sikkert at pille ind? Det er det nok. Lad os prøve i hvert fald. Okay, der hoppede vi der lige over hinanden, kan jeg da godt love for. Sådan der. Og vi har en regen potion, som vi tager. Og så prøver vi kraften med ham her. Og vi fik ham. Har vi noget her, som vi godt kan bruge? Vi har den her. Lækkert. Og en power 1 bue. Lækkert. Så nu er vi egentlig rimelig udmærket stillet. Der er 10 tilbage. Vi har dræbt 2, så det vil sige, at vi har dræbt dem, der er døde indtil videre. Så det er jo vel meget godt, kan man sige. Okay, det klarede vi ikke særlig godt. Der er ikke rigtig noget der, vi kunne bruge til, så vi må prøve at tage ham herud, måske. Okay, jamen den prøvede altså den der lava-strategi. Ikke vejen frem, ikke vejen frem for ham. Sådan der. Han havde sat med mange lavaspande. 4 lavaspande eller sådan noget, tror jeg, han havde. Det er jo også en form for lava, kan man sige. Lad os lige få de her ned, så vi kan prøve med ham her, når han kommer herover måske. Lige holde øje. Der er jo nok også nogle kister heroppe, faktisk, som vi måske godt kunne prøve at gå efter. Er det muligt på anden vis, at pille sig op? Det er det sikkert ikke, så lad os prøve det. Nå, der er nogen, der har været her. Det er nok der, han havde alle de der lavaspande fra, så det gør nok ikke det store. Ah, der missede jeg det fuldstændig. Nå, lad os bare. Sådan der. Så fik vi lige en til. Ud. Det er jo ganske fint. Jeg synes, det er et meget stille og roligt spil. Der sker ikke det store. Folk er meget tilbageholdende. Så det er jo fint nok på en eller anden måde. Er den her kiste her optaget? Lad os prøve at kigge.
Næh, der er ikke rigtig noget værdi alligevel, så lad os se, om vi ikke kan gøre et eller andet. Jeg så en, der var her lige før, men han er nok hoppet videre ned. Og der er han. Okay, så går to mennesker efter mig. Det er jo super fedt. Det kunne vi måske godt have fået noget bedre ud af. Jeg ved ikke, om jeg havde en regen potion på mig eller lignende. Men jeg tror, vi tager et spil mere. Okay, de timer jo også op, ser det ud til. Fordi de går i hvert fald ikke efter hinanden, og det er jo sådan lidt kedeligt, kan man sige. Nå, vi tager i hvert fald et spil mere. Så er vi klar til spil, og det her map er bare lækkert. Ja, det er i hvert fald udmærket. Lad os se, hvad vi får af ting og sager her til at starte ud med. Et lækkert svær, som vi kan opgradere til Sharpness 2, vel at mærke. Sådan der, så har vi et Sharpness 2 svær. Så hvis der nu er nogen, der skulle finde på at vi går over til os nu og her til at starte ud med, så har vi i hvert fald lidt at slå tilbage med. Så det er planen at gøre, hvis der er nogen, der skulle finde på det. Lad os se, der er ikke rigtig nogen, der har prøvet på noget. Skal vi bare begynde med? Jeg synes ikke, jeg får særlig mange af de der speed potions. Det vil i hvert fald være klart at foretrække. Fordi de er altså rimelig gode at have, når man skal bygge ind til midten. Eller bare bygge generelt, så kan man nemlig bygge lidt hurtigere. Der fik vi en speed potion, men ikke lige helt som vi havde håbet på. Lad os bare... Vi kunne godt bruge nogle af hans ting. Okay, det fik vi så ikke lov til at få, men... Vi fik så et kill i stedet, hvilket jo også er næsten det samme. Næsten det samme. Overhovedet ikke det samme. Sådan der, så har vi en speed potion. Fik han det hele her? Jeg tror, han fik det, der var værd at tage. Lad os se heroppe. Jeg ved, der er en brewing stand, hvor der vist nok er en potion i. Speed potion. Ikke dårligt. Der er 9 tilbage allerede. Lad os se, er der noget heroppe, vi kan... Vi har ikke nogen bue, så det er ikke så godt. Har vi nogle af de her? Det har vi. Hvad skal vi smide? Okay, det klarede vi ikke så godt. Det havde jo været meget rart, hvis vi lige havde fået skubbet ham ud over kanten. Lige nu synes jeg ikke rigtigt, at der sker så meget. Folk er meget tilbageholdende og bliver på deres egen ø og sådan noget. Lykkedes det? Nej, det gjorde det ikke. Det var tæt på. Ja, nu er vi et ikke tilbage, så kan vi ikke rigtig bruge det til noget. Lad os se, om folk prøver at komme herind. Der er en her. Okay, han slog mig der rundt om et hjørne. Men, må det ikke vi har en udmærket chance her? Det havde vi. Har en regen? Det havde han. Det er vigtigt, fordi at, vi var nede på et halvt HP. Den er vi døde af. Det er vi døde. Vi kan ikke stille noget op mod ham her. Altså, det er lidt ærgerligt, at han kommer der lige efter. Men vi tager et spil mere. Så er vi klar til endnu et spil. Lad os se, hvordan det kommer til at gå. Det skal nok blive interessant. Det er det der map, jeg har spillet lidt før. Ikke alt for meget, men jeg har fået en god idé af, hvordan det skal gribes an. Så må det ikke, det kommer til at gå alt sammen. Ikke det bedste gear, det må jeg da blankt erkende. Kunne have været langt bedre. Så vi må tage til takke med, hvad vi kan få. Og se, om vi kan få flækket nogle ansigter på nogle folk. Fordi det siger man jo. Man siger jo, man flækker ansigter på folk. Det har man jo alle dage gjort. Whoopsie. Rimelig dårligt til at bygge ind. Sådan der. Og videre ind. Det klarede vi ikke særlig godt. Det kunne vi godt have optimeret lidt. Har ham der spottet mig? Det ved jeg sgu ikke, om han har. Det tror jeg ikke. Ikke den mest ideelle start. Rimelig langsom om at komme ind i midt. Og videre. Okay, han er... åbenbart valgt ikke at tage tingene lå her. Så lad os se, om der ikke skulle være noget i den her kiste også. Wait. Kan vi tage ham? Det kunne vi. Wow, det kom lidt bag på mig faktisk. Sharpness 1. Ja, det er så det, der var der. At sige af gode ting og sager. Kan vi...
kunne vi ikke. Jeg tror faktisk også, der lå nogle flere golden apples her. Der, yes. Kan vi tage ham? Det kunne vi. Har vi ikke en... Det havde vi. Sharpness set alt sammen. Kan vi lige... har vi en anvil på os? Det har vi. Og vi har lidt levels. Ikke mange. Sådan der. Sådan der. Det her det er altså lidt stressende, synes jeg. Vi skal lige have lidt flere levels. Og så kan vi nemlig gøre... Hvorfor kan vi ikke have sådan der? Og sådan der. Og sådan der. Det koster så lige lidt flere levels. Men så har vi sharpness 3. Sådan der. Så burde vi altså også være rigtig godt klædt på. Til at tage for os af strabasserne. Der er en tilbage ud over os, hvor han er vel... Enten... Okay, han er der. Har vi enderpulse? Det har vi. Skal vi prøve lykken? Ramte jeg ikke? Det gjorde jeg sikkert ikke. Åh, det er rigtig, rigtig dårligt det her. Nå, men tusind tak, fordi I kiggede med på den her video. Hvis I kunne lide den, er I mere end velkommen til at smide et like. Og så ses vi næste gang. Hej, hej.